Jeg hedder Marit Eika Jørgensen, og jeg er speciallæge i endokrinologi, som er det område, der dækker hormonsygdomme. Diabetes er den største af dem. Og så er jeg professor i det, der hedder diabetesepidemiologi, og har lavet forskning om diabetes og hjertekarsygdom i Grønland siden slutningen af 90'erne. Udover diabetes, så arbejder vi også med behandling af overvægt og forhøjet blodtryk. KOL er nogle af vores områder, og så er vi med til at prøve at sætte den generelle behandling og organisationen af behandling af kroniske sygdomme i hele Grønland i system. Det letteste, det er jo altid for patienter, der bor i Nuuk, som har let ved at komme herind til os, og nogle gange kan det være mere udfordrende, hvis man bor i byer ude på kysten eller i bygder, hvor der ikke altid er en fodterapeut, hvor der ikke altid er et kamera, man kan få undersøgt øjnene med. Men vi arbejder rigtig meget på at sikre, at alle får adgang til den samme type af behandling. Vi er meget aktive med at undervise vores samarbejdskolleger på hele kysten. Vi tager ud og laver kurser. Kolleger kommer nogle gange hertil og er med i sådan en sidemandsoplæring. Vi gør det også ved, at vi selv tager ud og ser patienter, og ved, at vi etablerer forskellige, blandt andet telemedicinske løsninger, hvor vi kan tage os af de lidt mere specialiserede ting. Det, som fylder mest i dagligdagen, det er, at vi har telemedicinske konsultationer med patienter derude. Typisk sådan som det er lige nu, vil de komme ind til deres lokale sundhedscenter, og så har vi et online-møde, hvor vi snakker sammen og lægger behandlingsplaner. Så arbejder vi også lidt på at gøre tilgængeligheden af nogle af undersøgelserne lettere, så vores fodterapeut for eksempel rejser ud og laver fodundersøgelser på næsten alle diabetespatienter i hele Grønland. Vi ved også, at det der med at komme ind og få undersøgt øjnene, det kan godt lade sig gøre alle steder, men der kan være rigtig, rigtig langt til det nærmeste kamera. Hvis du bor i Qaanaaq, så skal du til Upernavik for at få undersøgt øjnene, og hvis du bor i Bermute, skal du her til Nuuk. Aapsukkuaq sivisum qaffasikkaangani timimi аллангуутеқалерсинаагами таамаамат диабетес нассуиартарпара таққат сианиутиллнаппаатааттут таакуат эққернеқартарами диабетесим ааллаавилими соортақарсуут тимимииттут уумаммоортут қаратсаннеортут ниссуннеортут таакуа аллангуутеқалерсинаагами аам улоранарторсуортиссинаалуунна китигинеқангиппата таавалу тақааққат сумитаматси тимимииппут сумитамани таавалу кисиатаакорпиат тоққаан такинеқарсинаасут тассаагами иситтақингорпиат амераасаанииттут таамакам таакууп миссорлугит налунаақутатут атупаюнеқарсинаагами соортими синнеран тақааққат қануа иппа диабетесим ататсиллугу исини мисиссуигаангатта маскинассисамат ассиингиттут атортарпарпут сиуллерпара атуарасарпар тассаасоқ инуққануқ таппитсигинерсоқ таава аапааттут исип наққитсинера уттортарпарпут таавалу пингаюаттут исип қингуата амераасаа сканнертарпарпут нахатаатиут исип қингуата амераасаа тамангаяавиа ассилиллугу нетхин таан амерааса исигиссутигисартагарпут эққаалаарсинаавара укиуманна аалларнииллита мисилаарутигаарпут исин мисиссуут ангаллаттага амерлангаатиарт мисиссорпарпут таакунан иллоқарфеқанмарлуни таавалу
taakuat ekspertklustrup mississorpaat qanoq innersnalillerliit atorsinnaava taamatut diabetesertut taasuming maskiinaaqami assiliiteeqami mississorlugit neriuteqartit sinartoruissuuq iluat amerlanerpaat ilimanarsinnaagami taamat mississortineqarsinnaasut illoqarfimini алламат иллоқарфин пеққарнатит таансиунissam тас такорлуупарпут нериутигалуу аторнеқарнерулерумаарпа